God dag. I dag taler vi om, hvordan man kan være en forsker, og hvad en forsker beskæftiger sig med. Vi har inviteret til studiet Camilla Møhring-Ristorff og vil stille spørgsmål om hendes vej og leve hendes portræt. Velkommen i studiet. Tusind tak, fordi jeg måtte være her. Vi er så glade for, at du kan indvie os. Hvilke vej du gik for at være en forsker og lektor ved Aarhus Universitet og løfte så alvorlige emner om kultur og sociale medier og forske i så mange forskellige retninger. Hvordan gør man? Hvilke vej man skal vælge? Det er lidt en lang vej. Hvor skal vi starte? Helt fra begyndelse. Hvor du var født, og hvor gik du i skole, og hvilke interesser du havde som barn, som ung, og hvordan har du fundet den vej? Jamen, så jeg kommer fra en lille by, der hedder Hjerting, uden for Esbjerg. Mm-hmm. Og jeg endte med at gå på gymnasiet i Varde. Og så derefter universitetet selvfølgelig. Men altså, da jeg var barn, var jeg jo bare en drengepige og hestepige, og var altid ude ved hestene. I en overgang holdt jeg faktisk også pause mellem folkeskolen og gymnasiet, hvor jeg bare boede hos hende. Boede på Fyn, flyttede hjemmefra, boede på Fyn hos hende, som på det tidspunkt var træner for juniorlandsholdet for dressurrytter. Jeg var ikke selv på landsholdet, men jeg startede de der landstævner med til DM og sådan noget. Så jeg var sådan en rigtig, rigtig hestepige. Så det er ikke altså, du har læst tykke bøger og har skrevet bøger selv? Nej. Interessant. Ja. Vi har altid elsket at læse, men jeg kommer ikke fra et akademisk hjem. Der er ikke nogen i min familie, der har været før mig. Nu er min søster selvfølgelig også og sådan noget, men før mig var der ikke nogen, der var på universitetet. Men vi var altid en familie, som læste meget. Det har altid været en sådan naturlig omgang med bøger og nyheder, og vi snakkede om sådan aktuelle ting fra nyhederne, og snakkede om de bøger, vi nu havde læst. Så det var sådan, det var et hjem, hvor der var bøger, men det var ikke et hjem, der var akademisk i den forstand. Jeg var jo bare et ganske almindeligt legende barn. Hvad ville du, kan du huske, hvad kunne du tænke dig at være, når du var lille? Hvad var din interesse? Udover hestene? Jeg havde en lang periode faktisk, hvor jeg gerne ville være pizzabager. Fordi at jeg synes, det var fantastisk, når de svingede dejen. ja, og ellers altså så... Jamen så i 7. klasse, da vi skulle sådan i skolepraktik, så kom jeg i praktik på et advokatkontor. Mm-hmm. Og det synes jeg var rigtig spændende. Så der sådan tænkte jeg, jeg skal nok læse jura engang. Jeg havde sådan en eller anden sådan mærkelig, imaginær forestilling om, hvad det vil sige at være på universitetet, og at det kunne være, det var sådan noget, jeg skulle læse. Nu havde jeg jo også været i praktik. så det var sådan, det var det, jeg tænkte. Og da jeg så begyndte på gymnasiet, så blev jeg mere og mere interesseret i litteratur, og i dansk og i historie. Og jeg sådan begyndte at snakke lidt om, at det kunne da godt være, at jeg skulle læse dansk eller nordisk, som det hedder her i Aarhus på universitetet. Men det var sådan, men man vidste ikke rigtigt, hvad det var. Og jeg vidste ikke rigtigt, altså jeg vidste ikke, hvad det ville sige at læse på universitetet. Det er ligesom mange unge mennesker i det. Ja. ja, jeg tror også, altså, så det der med, at man ikke sådan rigtig havde andre, der havde i familien, der havde prøvet det, så sådan lidt, hvis man læser til jura, så er det mindst sådan et eller andet, så ved man noget konkret og kan komme ud af det bagefter. Så kan man blive advokat, jurist eller sådan noget. Og så begyndte jeg at læse jura og fandt ret hurtigt ud af, at det ikke var, var min vej. Jeg kunne egentlig godt lide det, men jeg synes ikke, at der sådan var nok plads for mig i hvert fald til sådan at tænke kreativt og analysere og nørde med den slags.
Hvornår har du opdaget, at du elsker at analysere og tænke kreativt og udforske? Jamen, det gjorde jeg jo nok i gymnasiet, selvom at jeg ikke, altså selvom jeg ikke nødvendigvis kunne sætte ord på, hvad det var, jeg kunne, så fandt jeg ud af, at jeg godt kunne lide at læse, og at jeg sådan, at jeg bare godt kunne lide at undersøge sådan brede samfundsmæssige spørgsmål. Og at jeg godt kunne lide at se, hvordan kunst og litteratur, æstetik og film også talte om de her samfundsaktuelle spørgsmål. Så det var noget, der var en eller anden bevidsthed om, men ikke en bevidsthed på det tidspunkt om, at det var noget, man kunne bruge til noget, eller hvor jeg kunne tage, hvor jeg kunne gå hen med det. Så det var derfor, jeg startede på jura. Og da jeg så skiftede fag, så tænkte jeg, okay, jeg var jo vild med dansk og historie, blandt andet, og samfundsfag i gymnasiet. Så det kunne godt være, at jeg skulle gå efter at blive gymnasielærer. Og så ville jeg så læse nordisk, som også er dansk. Så det vil så sige, ja, litteratur og medier, sprog. Og så i løbet af studiet begyndte jeg at finde ud af mere og mere, at det, som interesserede mig, var primært mediedelen, og det, som havde med sådan samfundskultur, samfundsmedier, samfundshistorie at gøre. Så lige pludselig så kom der sådan en ny PhD-ordning på Aarhus Universitet, hvor man kunne starte på sådan en PhD, som er sådan en forskeruddannelse. Et år inden man blev færdig med sit studier på universitetet. Og det var en af mine kammerater, som vi havde sådan en rigtig god læsegruppe, hvor vi altid sad og spiste frokost sammen. Og det var sådan, hvis man ikke var der klokken 9 om morgenen på læsesalen, så fik man sådan en håne sms om, at du holder nok en hjemmedag, var. Så vi var sådan rigtig gode til at læse sammen og have det sjovt sammen. Men vi var også alle sammen helt vildt interesserede i vores fag. Og det var så en af fyrene der havde set i sådan et blad, der er på universitetet, at der nu var der kommet den her nye PhD-ordning. Og så siger han, se Camilla, det er det her, du skal. Og sådan lidt, nå ja, det kunne da være spændende nok, men kan jeg nu det? Og så gik jeg og tænkte lidt over det, og jeg havde egentlig en idé til noget, jeg godt kunne tænke mig at skrive om. Hvad kunne du tænke dig at skrive om dengang? Jamen, jeg kunne godt tænke mig at skrive om, hvordan kunst og litteratur og kultur i det hele taget bliver brugt politisk af politikerne. Så hvad sker der med vores sådan de kulturobjekter, film og sådan noget, som vi alle sammen ser og interagerer med. Hvad sker der med det, når det lige pludselig får en eller anden eksplicit politisk ramme? Hvordan politikere bruger kunst og kultur? Ja. Jamen, på det tidspunkt skete der det, at Brian Mikkelsen, som på det tidspunkt var kulturminister, besluttede sig for at lave det, han kaldte en kulturkanon. Så han lavede lister med de vigtigste danske bøger og film og musikudgivelser og arkitektur og alt det her. Og for Brian Mikkelsen var det sådan en idé om at lave en kulturkanon, som så skulle være sådan et modsvar til globaliseringen. Han havde sådan en idé om, at med globalisering så mistede vi vores kulturelle identitet og sådan en forståelse af os selv og sådan noget. Så ved at lave sådan en kanon her, så kunne man så have sådan et bolværk mod globalisering. Og for mig var det jo interessant, når man nu er vant til at studere og læse litteratur og ja, samfundskultur og film og bøger og alt det her. Hvad er det så, der sker med de her kulturelle perler, begivenheder og ting og artikler og bøger og sådan noget? Hvad er det, der sker med det, når de lige pludselig får den der eksplicite politiske ramme, at nu skal det være vores forsvar mod globaliseringen? Så det er jo det, jeg gerne ville studere. Så jeg havde kan en løs idé. Kan man forsvare sig mod globalisering? Det er i hvert fald nemmere sagt end gjort. Men det er et stort spørgsmål, ikke? Men for mig er det jo interessant, at når vi taler om globalisering, så bliver vi i hvert fald nødt til at tale om globalisering, både kulturelt og økonomisk, og selvfølgelig også bevægelser og mennesker og alt det her. Men jeg synes jo, det var så interessant, at der var det der store fokus på den kulturelle del af globaliseringen, at vi skulle se. Jeg ved ikke, om de havde en eller anden idé om, at vi måske skulle se færre Hollywood-filmer, forbruge mindre udenlandsk kultur, litteratur, bøger, film og mere dansk.
vil så lave den der kulturkanon. Men samtidig så omfavner man jo globalisering økonomisk. Så hvis man økonomisk og politisk hele tiden tænker globalt, virker det sådan lidt en mærkelig lappeløsning at tro, at hvis vi så har sådan en eller anden form for et kulturelt ideal om nationen, samtidig med, at vi politisk og økonomisk handler globalt, så bliver det, om ikke andet, så bare et plaster. Det virker ikke. Et kulturelt plaster. Og det altså selvfølgelig er det med til at forme, hvad vi læser og hvad vi tænker, og der rammer for, hvad der skal undervises i, hvilken litteratur, man skal i hvert fald være helt sikker på, at der skal læses både i folkeskolen og i gymnasiet. Altså, det er jo ikke fordi lærerne bare selv har frit valg, fordi der er alle de forskellige kanonlister, som de skal igennem. Hvor gammel var du på det tidspunkt, hvor du skulle vælge, om skal du studere PhD, skal du gå den vej, skal du forske i så alvorlige emner? Jamen, der har jeg jo nok været en 25 år, da jeg sådan begyndte at tænke over det. Mm-hmm. Så jeg var jo, altså, det var, man var rimelig ung stadigvæk. Og jeg var da helt vildt nervøs, da jeg sådan gik op og bankede på døren hos en af mine tidligere undervisere og sagde, jeg har den her idé, hvad synes du? Mm-hmm. Det var meget nervepirrende. Fordi at hvis man sådan har den der idé, hvor man siger, nu vil jeg gerne være forsker, så siger man på en måde også, at man tror, at man kan et eller andet, og man kan gøre nogle ting, som er gode, og jeg har da også altid fået gode karakterer og sådan noget, ikke? Men man skal sådan, når man er forsker, skal man på en eller anden måde også ud med sine egne idéer. Og det kan være ret nervepirrende sådan at tænke, okay, kan jeg stå frem og sige, at jeg har gode nok idéer til at være forsker? Og det er det jantelov, der har plaget? Lidt måske. Og selvfølgelig også noget med køn at gøre, at som piger kvinder er vi ofte opdraget til sådan at ikke at gøre for stort et nummer ud af os selv. Så det der med sådan at sige, nej, hey, jeg vil gerne være forsker. Ja. Det kan virke lidt vildt. Det er så godt, du har overvundet den barriere. Jamen, det skal det jo. Altså, fordi at hvis ikke vi som kvinder og piger er en del af samfundsdebatten, så mister vi jo vigtige tænkere og vigtige perspektiver, som vi ikke må gå glip af. Så jeg synes jo, det er rigtig vigtigt, at vi alle, selvfølgelig også drengene og minoriteterne, at vi alle sammen finder derhen, hvor vi på en eller anden måde har en plads. Det kan tage lidt tid at finde den der hylde, men på et eller andet tidspunkt, så ender man der nok. Så du har banket på døren, og hvad skete der videre? Jamen, så snakkede jeg jo med Bole Marie, som hun hed, om den her idé, og så sagde hun, ja, det kunne være spændende. Vi skal lige være sikre på, at der er noget metode og noget teori, og at det hele ligesom er på plads. Og så sagde hun så, at nu skulle jeg prøve at skrive et udkast til en ansøgning, og så komme og snakke med hende, når hun havde læst det. Og så arbejdede vi så. Så fik jeg så feedback på ansøgningen af hende. Hun er en fantastisk vejleder, og stadigvæk en fantastisk mentor. Hun er en rigtig god kollega stadigvæk. Så det var egentlig, altså så lige pludselig, så fik jeg lidt feedback på det, og så søgte jeg, og så var jeg jo så selvfølgelig heldig at komme ind som PhD-studerende. Og har ligesom hængt ved siden. Ja, så i løbet af min PhD var jeg så en del i udlandet. Jeg fik videnskabsministeriet, de har sådan nogle eliteforskerpriser, og der fik jeg sådan en eliteforskerpris for PhD-studerende, som så gjorde, at jeg fik nogle penge, som gjorde det muligt, at jeg kunne studere både i England og i USA og i Australien. Spændende. Ja. Det er så fint. Ja, så i løbet af mit PhD endte jeg med at bo ret meget i udlandet. Hvad er det givet dig, at du har studeret i USA og i Australien? Altså, hver gang har jeg jo rejst efter, at altså, da jeg flyttede til England for at studere, var det fordi, der sad en professor der, som havde faktisk studeret dansk identitet. Og jeg tænkte, det er ikke så mange mennesker i verden, som faktisk på den måde laver
studier af Danmark. Så ham ville jeg selvfølgelig over til. Og i Australien var der en forsker, som arbejdede med globalisering og nationalisme. Og i USA var det sådan en kritisk skole for sådan en sommerskole for PhD-studerende for kritisk teori og forskellige teorier. Så det var sådan en teori-nørde sommerskole. Det var sindssygt sjovt og nørdet. Så altså, ofte har det jo været, at der sidder en person, som jeg fagligt kan få noget ud af og arbejde sammen med. Men når man så er der, så er det jo hele det miljø, man kommer til at indgå i. Og når man er i udlandet, bliver man lige pludselig også man bliver del af nogle andre miljøer, og man får nogle andre perspektiver på sin forskning. Så for mig er det meget det der med at sige, nu prøver jeg at være i det her miljø og se, hvad kan jeg så tænke? hvad kommer der ud af det? Hvilke nye perspektiver får jeg? Du har nævnet, at for at være forsker, man skal have sin egen idé. Hvad var din idé? Hvad var din drive? Ja, altså, så finder man selvfølgelig som forsker også ud af, at man tror måske, man har en idé, men så viser det sig lige pludselig, at det er der nogen, der allerede har skrevet om, og så skal man et nyt sted hen, ikke? Altså, så skal man i dialog med anden forskning, som allerede er på det felt. Så det er jo sjældent, at man bare får sådan en eller anden lys idé ud af det blå, som bare er ens egen. Så kreativitet er jo noget, som hele tiden er byggeklodser af alt muligt forskellig viden. Men altså for mig, i og med, at min sådan grundinteresse også handler om samfund og politik og kultur, så starter min forskning jo tit med en nysgerrighed i forhold til samfundet, et eller andet, der sker i samfundsudviklingen, som jeg har lyst til at undersøge. Altså for eksempel, når jeg undersøger had på de sociale medier. Men altså, det, sådan en eller anden nysgerrighed, hvordan er det, hvorfor er det, folk sidder der og skriver dødstrusler, eller kalder hinanden luder, eller laver voldtægtstrusler? Hvad er det, der er på spil? Så det er jo altid den nysgerrighed. Jeg tror for mig, starter det altid med en nysgerrighed. Med noget, jeg sådan på en eller anden måde tumler med selv og får til at hænge sammen. Hvordan er det, det her kan lade sig gøre? Hvordan er det, vores samfund udvikler sig for, at vi er der? Jeg ved ikke, om det svarede på dit spørgsmål, men... Ja, jeg tænker, når du har fået et svar, hvordan kan man bruge det? Fordi selvfølgelig spørgsmålet kommer, hvorfor er det folk at handle på den måde? Men hvordan man kan også modvirke det? Ja, det handler det selvfølgelig om, at man, altså, at der er folk, der lytter til ens forskning. At man bliver... At det bliver taget op andre steder. Mm-hmm. Fordi som forsker er det jo ikke vores job at rende rundt. Nogle gange er det, men ikke altid. Det er ikke altid vores job at være dem, som implementerer alle vores idéer. Det er jo gerne noget, som andre i samfundet også skal kunne gøre gavn af. Mm-hmm. Men for eksempel, nu har jeg lavet et samarbejde med Dansk Skuespillerforbund. Ja, det er noget nyt, ikke? Ja, det er noget nyt. Mm-hmm. Så hvor vi skal undersøge diskrimination og... seksuelle overgreb, for eksempel blandt skuespillere i Danmark. Så det er jo noget, hvor jeg kan bruge den forskning, jeg allerede har lavet i et konkret samarbejde, hvor jeg så også kommer til at forske i, hvad er det, der foregår hos dem. Så jeg bruger min forskning, den forskning, jeg allerede har lavet, men... Hvad er det for en forskning, du allerede har lavet, som du kan bruge i det nye arbejde? Jamen altså her, i det her tilfælde, vil jeg så kombinere både noget, det jeg har lavet med globalisering og nationalisme og diskrimination med noget af det, jeg har lavet, hvor jeg har lavet sådan en undersøgelse, hvor jeg undersøgte, hvordan danske medier dækker MeToo-bevægelsen og spørgsmål om seksuelle overgreb. Det er den artikel, du har skrivet blandt andet. Ja. Så det er jo noget, jeg så har fundet ud af. Det var noget, som skuespillerne var vældig interesseret i, det her, fordi det har haft en ret stor betydning i deres fag. Så det at kunne lave sådan et konkret samarbejde med dem, hvor jeg både kan fortsætte min forskning, men også bygge videre på det, jeg allerede har. Det er i hvert fald en måde at sådan at både at forske og måske skabe nogle ændringer på baggrund af sin forskning. Mm-hmm. Den artikel, du konkluderer, at danske medier egentlig nominerer MeToo. Vi har alt for kort tid, men jeg vil så gerne vide, hvordan kan det være? Hvorfor er det? Jamen altså, min dækning er om, hvordan 9 store danske medier har dækket MeToo på Facebook. Og det er jeg jo interesseret i, fordi at
en stor del af befolkningen, over 50%, primært får deres nyheder fra de sociale medier. Så min interesse var at se, hvad er det så, der sker med aviserne og nyhedsmediernes dækning, når de dækker det og cirkulerer det på de sociale medier. Og her bliver formuleringen ofte anderledes, fordi det er tilpasset af, hvad folk gerne vil klikke på. Så det bliver sådan lidt mere sladderorienteret. Og noget af det, jeg fandt ud af her, det var så også, at en stor del af de artikler, der deles om MeToo, er noget, der har med Hollywood og sladder at gøre. Det giver selvfølgelig sig selv, når det nu startede med Harvey Weinstein og alt det her. Men det er alligevel en ret stor del. Og så også, at en stor del er negativt framet. Altså når man for eksempel skriver sådan noget med blodrus og frygten for, at MeToo bliver en blodrus. Som jo er interessant, fordi at de danske kvinder faktisk ikke, i hvert fald alt det materiale, jeg har siddet med, ikke nævner navne. Så der har ikke rigtig været nogen mænd, der er blevet hængt ud i Danmark, men alligevel er der den her frygt for det. Så man snakker egentlig mere om frygten for, hvad der potentielt kan ske med mænd eller kvinder for den sags skyld, der begår overgreb, eller bliver uskyldigt anklaget for det, end det, som reelt er sket med kvinder eller mænd eller minoriteter, der har været udsat for overgreb. Så det er den der sådan skred, hvor man snakker mere om, hvad der potentielt kan ske, end det, der rent faktisk har er sket. Som er interessant for mig, og som også har noget at gøre med den her logik, der kan være på de sociale medier. Men hvor man også så igen ser, at det, jeg har lavet andre steder, som handler om had på de sociale medier og vrede, også går igen her, hvor der er enormt stor vrede rettet mod MeToo-bevægelsen, når man læser kommentarsporene. Hvor kommer den fra? Den vrede og vrede, det er så... Ja, har du fundet ud af det? Nej, det er et rigtig godt spørgsmål. Men meget af min forskning handler om sådan noget med følelser og effekt. Og også noget med, hvordan at det kan smitte af. Så en del af det er selvfølgelig, at hvis man så på de sociale medier primært ser artikler, som bruger ord som heksedomstol og blodrus og alt det her, også selvom der ikke nævnes navne i Danmark, ikke? Hvis det er de ord, der hele tiden bliver brugt, jamen, så er det lige pludselig også de ord, man ser i kommentarsporene. Så der er noget, det man kan kalde diskurser, som smitter af. Så ord, de smitter af. Så hvis der først er blevet skrevet blodrus i en artikel, jamen, så bliver det også skrevet i kommentarsporene. Og så intensiveres vreden så i kommentarsporene. Også fordi, at folk har en tendens til at gejle hinandens følelser og affekter op. Altså hvis man tænker på et kommentarspor, hvis vi nu skal snakke om noget mere hyggeligt end vrede, så kærlighed. Et kommentarspor, hvor der allerede er 1000 hjerter. Hvorfor synes man selv, at der skal være et hjerte mere? Så man sådan synes, at det er nødvendigt, at mine følelser og mine affekter bliver tilføjet til den her ophobning af følelser og affekter, der allerede er. Så der er sådan en ophobning, hvor man ligesom føler, at mine følelser og mine affekter, de skal også dokumenteres der på de sociale medier. Og det finder sted både, når det har noget at gøre med kærlighed og glæde, og når det har noget med vrede at gøre. Så sker der den der sådan ophobning af emotioner og effekter. Jeg tænker på, at sociale medier har enorm magt. Hvordan det vil påvirke samfundet? Yeah. Hvor udviklingen er på vej hen? Jamen det synes jeg jo, det er sådan noget af det, min lille artikel der om dækningen af MeToo viser. Ikke? Fordi hvis nu alle medier primært tænker på, at de gerne vil have noget, en hel masse mennesker klikker på, fordi at det er der, altså medierne får penge, når folk klikker på deres materiale. Og så kan det økonomisk set være smartere at have en eller anden artikel om en eller anden Hollywood-kendis, som har gjort et eller andet dumt, eller hvad ved jeg, end at have noget, som dybtgående analyserer de problemer, der for eksempel kunne være med seksuelle overgreb eller diskrimination i Danmark. Det sidste lyder lidt mere kedeligt, ikke? Ja, det er lidt mere tungt. Ja, det er mere tungt. Men det er også det, der er vigtigt, for at vi som samfund kan udvikle sig. Og der bliver vi jo nødt til at have de der sådan dybtegående analyser af, hvad vi kan gøre anderledes. Men logikkerne på de sociale medier er jo både, at det, der cirkulerer, det, der bliver delt, tit kan være det, som er sådan lidt hurtigt. Og måske også sådan lidt populært kulturelt. Ikke, at der er noget vej med sladderjournalistik, det skal der også være. Skyld det.
Ja, sådan har det altid været. Jeg tror ikke, vi bare sådan kan slette den del af mennesker. Men vi kan i hvert fald overveje, hvilken placering det skal have, og hvilke stemmer, vi synes, der er vigtige at høre i debatten. Og der skal vi passe på ikke at ekskludere vigtige stemmer. Og i den debat, jeg har set med MeToo, der betyder det jo blandt andet, at vigtige stemmer ikke bliver hørt, fordi at de godt ved, hvordan hele mediedebatten er, på, både i nyhedsmedierne og på de sociale medier, at man bliver bange for at stå frem. Og det er jo et problem. Ja. Så derfor har vi jo brug for en sådan en refleksion over, hvad er det vigtigt, at vi taler om, og hvordan er det vigtigt, at vi bedriver journalistik på de sociale medier. Så vi ikke bare accepterer, at alting skal handle om klik. Det er jeg meget enig i. Camilla, tiden går så hurtigt. Yeah. Vi fik kun en lille kort indblik i din historie. Og vi fortsætter at tale om din forskning og arbejde og fremtidsplaner efter en lille pause. Jamen, det er jo fordi, jeg er altid mere interesseret i at snakke om min forskning end om mig selv, så vi er nået slet ikke... Det er noget slet ikke rundt. Men heldigvis, vi har mulighed at fortsætte. Det er godt. Mange tak, fordi I så med. Og jeg håber, I fik forestilling, hvad en forsker lever. Se med næste del, fordi vi skal høre mere om forskningsarbejde, om de meget vigtige emner.